er vi tilbage med endnu et afsnit af YouTube Ugen, der gik. Vi har nemlig lige holdt en lille uges ferie. Og ja, nogen vil nok sige, at det er fordi, jeg skulle ud og købe brune kager. Og det kan også godt være, at det var rigtigt. Men nu er vi tilbage med ny energi. Så jeg siger, at vi starter bare med at stille direkte over til Jeanette og høre sidste uge, eller så vi skal se forrige uges bedste kommentarer. Mange tak skal du have, Lucky. Nu til ugens kommentar, som er fra De Sindssyge Knaldperler, som skriver: juleseks, grinesmiley, så er der nispiger. Og den eneste grund til det her, det er ugens kommentar, det er fordi, at jeg glæder mig virkelig meget til jul. Jeg elsker jul, jeg elsker at se julekalender, og jeg glæder mig rigtig meget til juleaften, til at have god mad og være sammen med min familie. Altså, det har jeg ikke så meget med indholdet og kommentarer at gøre. Det har jeg egentlig bare mest det med, at der står jul. Og det fik mig bare så tænkt på, ja, jul. Så det glæder mig rigtig meget til. Og nu tilbage til dig, Lucky. Er jeg bare nisse, du tænker, at Jeanette, hun skal have nissepige kostyme på hele december måned? Men i hvert fald, hvis du vil have chancen for at få din kommentar med i næste uges video, så smid en lækker kommentar hernede i beskrivelsen. Der er bare mega nyheder, fordi Futte, ja Futte, han har sagt, at han vil lade være med at clickbait. Og det synes jeg er super fedt, han har været lidt clickbaity. Og han har så lige udgivet hans næste video, og den hedder Bedste køb længe. Så jeg kunne simpelthen ikke lade være med at se videoen. Hvad er det bedste køb, som Futte han har gjort længe? Prøv at se her. Faktisk købt den af Føverdreng. Det er fucking nice, og det er virkelig bare, det bliver så nice, blandt andet når jeg skal flyve drone. Jeg snakker om det her i starten af vloggen, og det er simpelthen iPad. Hold kæft, hvor er det nice. En fucking brugt iPad. Jesus Christ, han stopper aldrig med det der clickbait shit der. Så skal vi sige stort tillykke til Guldborg, fordi han har nemlig ramt 50.000 subs. Og ikke nok med, at han afslører, at han har lavet en ny kanal, så har han også lavet et helt studie. Jesus, det ser fedt ud. Så Guldborg, hvis du ser med derude, stort tillykke fra hele redaktionen her. Og Guldborg, jeg ved, hvor vi skal holde den næste fest. Til dem derude, der stadigvæk ikke synes, det er jul, så kan jeg fortælle jer en ting. Det er det. For mig der er det jul, lige så snart, at den første brunkage, den havner i butikkerne. Og for Gex, der er det 1. november. Og han er gået i gang med at pynte hele hytten op. Så krigen mellem ham og naboen er bare gået i gang. Så hop ind på Gex's kanal, og så prøv lige at tjekke ud. Fordi jeg er rimelig sikker på, at i år, der vil han vinde over naboen i deres lyskrig. Og samtidig med det, så er der også kommet 2 afsnit af En Dag på Landet. Hvor det er, og vent lige lidt, at det der julenød der egentlig ikke også En Dag på Landet. Så det kan være, der er kommet 3 afsnit af Dag på Landet. Men i alle fald, han laver også lige noget gøjl ved deres soveværelse, og det ender med at se mega godt ud. Gå ind og tjek de 3 videoer ud. Og hvis I bare ikke kan få nok, så prøv at gå ind og tjekke Miss Vår kanal ud også, fordi hun fikser lige deres badeværelse også. Så der er totalt dobbelt op, eller triple, eller kvadruple op på gør det selv. Der sker bare ting på de kanaler. Gå ind og tjek de kanaler ud. Gex, Miss Vår, mega fede videoer. Og nu synes jeg bare, vi skal stille over til Niklas, som har sidste uges bedste video. Niklas, hvad har du til os? Tusind tak for det, Lokke. Hvad skal en video egentlig kunne, før det bliver ugens video? Den skal være kreativ, godt fundet på, og så skal den på en eller anden måde ramme mig, om det så er mine følelser, eller om det er mine lattermuskler. På en eller anden måde, så skal den påvirke mig. Og det er der en video fra Jens Forum, der har gjort i denne uge. En video, der ikke var mere end 22 sekunder, så det er godt klaret. Det er en video, der hedder Banan, og det er en lille musikbid, som egentlig bare handler om banan, og man får Jens Forums fantastiske, meget specielle humor med ind i billedet, og det er noget, det jeg rigtig godt kan lide ved ham. Og hvis I ikke har set videoen, så synes jeg helt klart, at I skal gøre det. Fordi den ikke var mere end 22 sekunder, så kan vi ikke vise sindssygt meget fra videoen her. Men vi kan da lige vise et par ord, som kommer lige her. Hey, der er en bananer. Den ligner indianer. Så hop ind og hør banan, eller se resten af banan. Og så tilbage til dig, Lokke. Seriøst, jeg har også set den video. Det kan godt være, den er kort, men fucking grineren. Og for at det ikke skal være helt løgn, så vores helt egen Holst. Ja, vores værmand Holst. I ved ham, der er til sidst i udsendelsen. Det kan godt være, jeg aldrig nogensinde har set til slutningen. Men der er faktisk en værmand der, og det er Holst. Han har som sagt også en YouTube-kanal. Og han har lavet en video med et rigtig godt budskab, der handler om lån. Måske i Mongo TV, han kunne lære lidt af den. Men i hvert fald gå ind og tjek den video ud. Det er en rigtig, rigtig fed historie. Man kan lære rigtig meget af den. Hashtag reklame for Holst. Se, nu kan I godt huske russerne, ikke? Vi kommer til at gribe Smirnoff og sende hende til Alaska i stedet for Kalashnikov. Vi har nu besluttet os for at genføre de 2 tøser og så sende dem et varmt sted hen. Så vi har skaffet en båd. Godt nok, det er ikke den mest luksuriøse båd, men stadigvæk en båd. Og de er nu på vej til et varmt sted. Er der nogen, der ved, hvor det er? Hvad? Hvor fanden er de på vej hen? De har sendt mig et billede. De ser sgu ikke glade ud.
De har også sendt mig den her video. Локи, черт побери, что мы здесь опять делаем? Что мы тут делаем? Это проблема, холодно, не мамина. Ветер, черт побери, блин. Вода холодная, блин, знаешь что? Мы так больше не будем. Тебе конец. Я ikke helt sikker på, hvad det betyder, men er der stadigvæk ikke nogen, der kan russisk? Er de ser ikke pisse glade ud? Hvad fuck har vi gjort med dem? Men der synes jeg bare, vi skal sende direkte over til champen, som er klar med sporten. Så champ, hvad har du til os i dag? Ja, tak for det, Lokke. Nu bliver det måske en smule akavet. Fordi jeg har ligget og knaldet hele fucking ugen, så jeg har ikke rigtig haft tid til at se sport. Kun i toren med kæresten. Ja. Altså, jeg lover, at det bliver bedre næste gang. Tilbage til dig, så. Ja, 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 det er vel en form for sport. Sport, det er... Hvad siger I? Ja, det er da sport. Okay, men så har jeg i hvert fald noget. Fordi jeg faldt over den her video fra en kammerat, en gamer-ven, som jeg har, der hedder Coxix. Han har en kanal, der hedder Coxix TV. Og han har åbenbart lavet noget boksning. Prøv lige at tjekke det her ud. Hvad helvede er det for en gang bøse slagsmål? Hvorfor er der ikke nogen, der udfordrer mig? Jeg laver kraft, det vil gerne råbe efter, at jeg vil tæve nogen. Og så er fandme ikke nogen, der tør at tøse mig alle sammen. Men okay, det fedeste af det fedeste, det er nok den her video, som er kommet fra bilbasen af. Fordi de er ude at prøve en Skoda med 6 hjul. Ja, 6 hjul. Og nej, det er ikke en ny fancy Skoda. Det er en af de gamle. Prøv lige at tjekke det bedst herude. Hvad fanden er det, du har fundet til os? Jamen prøv lige at se den her charmeur, drenge. Altså ikke nok med, at du får en bil. Du får simpelthen en næsten identisk anhænger. Men prøv at høre her. Hvis du var på et dyrskue og fandt en ko med 6 patter, så ville du heller ikke købe den, vel? Det er en Skoda med 6 hjul. Det er lidt ligesom at prøve at sælge noget, som man ikke vil have, og så bare sælge endnu mere af det. Halvanden stykke citronformage, eller halvanden hundelort. Og hvad står det der 2 el for? 2 liter mælk. Det er i hvert fald ikke motoren. Jesus Christ, man. Seriøst, det går. Hvis jeg havde gyserne til den, så havde jeg købt den bare for længe at køre rundt i den og pisse alle folk af. Jeg synes faktisk, at bilbasen begynder at lave nogle rigtig, rigtig fede videoer, men hvad synes I? Prøv lige at skrive det her ned i kommentarfeltet, hvad I synes om bilbasens videoer. Men nu er det ved at blive en den tid, hvor det er, vi stiller over til Holst for at finde ud af, hvordan er vejret på Lolland. Hvordan ser det ud, Holst? Ser godt nok ud? Åh, det er godt. Tak skal du have, Lok. Jeg står her på Lolland, hvor vejret altså er blevet mørkt, koldt og fugtigt. Og jeg vil se at få lavet det her vejrudsigt meget hurtigt, så jeg kan komme ind og få en kop varm kakao med skumfiduser. Det drysser altså her, det er altså meget koldt, og det kan kun blive værre endnu, fordi at vi kommer tættere og tættere på december. Jeg vil skynde mig at stille videre til dig, Lokke, tilbage til studiet. Ja, det ser sgu godt nok lidt mørkt ud. Hold, sæt lige for den røv indenfor. Få en varm kakao med lidt skumfiduser. Det er altid godt at have op til jul. Det var det, jeg havde til jer den her gang. Hvis I godt kunne tænke jer at få en af jeres kommentarer med, så læg en lækker en her nede i beskrivelsen, og Jeanette skal nok kigge den igennem. Og hvis du har en rigtig fed video derude, du synes, vi skal se, så måske gerne kan komme med i showet, smid også en link til den her nede i beskrivelsen. Og Niklas, min dreng, han skal nemlig nok kigge hele pisset igennem. Det var, hvad jeg havde for jer. Nu smutter jeg ned på Storms Pakhus, for jeg vil nemlig faktisk have en gang pandekager med banan, Nutella, knuste nødder, skumfiduser, og så lidt mælk. Indtil næste gang, kan jeg det rigtig godt. Jesus, jeg er sulten, man.